Så er vi i gang med fredagens koncerter, og Scarlet Pleasure var første band på Blå Scene. Super fedt band, og en meget, meget velsynende forsanger. Desværre lidt for meget plagiat til min smag. Der bliver virkelig trukket på store ikoner fra 80'erne og 90'erne. Så tre stjerner til Scarlet Pleasure for en fin forfest.